Hej bloggen. Jeg håber, I alle sammen havde en rigtig god juleaften i går, og hyggede jer med jeres familier. Jeg havde i hvert fald en rigtig god juleaften. Jeg lavede at lave en lille video om, om alle de gaver, jeg fik i går. Jeg fik blandt andet den her læbepomade fra Eos. Super dejlig, lyserød. Den er rigtig god. Og så fik jeg en Nilens Shore-puder. Jeg kan nok ikke pakke den ud nu. Eller jeg fik faktisk 2 af dem. Men jeg bytter den ene, da jeg har en i forvejen. Og så fik jeg en foundation fra Clinique. Super god, den har jeg også i forvejen, men den er snart ved at være tom. Så det var rigtig dejligt, at jeg lige fik den. Og af min lille søster, skal jeg finde det, der fik jeg undertøj. Rigtig fint. Og så fik jeg sådan en neglerenser, neglefileagtig ting, sådan en elektronisk en. Og så fik jeg et gavekort på 200 kroner til Vemoda. Virkelig lækkert. Og et par gavekort til Matas. Det er altså heller ikke helt dårligt. Og en super flot kjole i sort med blonder. Den er virkelig fin. Og så fik jeg bare sådan en helt normal sort top. Den kunne man faktisk også godt have inde under kjolen der. Den sidder sådan stram en. Det kan fra Pieces. Super lækker. Den kan bruges til strømpebukser og gemasher og sådan noget. Man kan ikke sådan se, der er ikke nogen syninger sådan i den. Så den er virkelig god at have på. Og så fik jeg sådan en fed top med sten fra min kusine. Virkelig fin. Lige noget jeg havde ønsket mig. Og så fik jeg den her mintgrønne striktrøje med sådan lidt glimmer i. Jeg har den også i grå, den havde jeg på i går til juleaften. Og så fik jeg den her sammen med en hvid sådan top med rigtig fine perler på. Den er virkelig fin. Den er jeg rigtig glad for. Og så fik jeg Louis Vuitton af min mor og stedfar. Det er bare, indmaden til en Louis Vuitton kalender. Det skal jo skiftes hvert år, så det har jeg ønsket mig. Så det købte min søde mor til mig. Og så har jeg bare fået et par helt almindelige gemasher leggings i sorte. Og nogle sorte bøjler i ens. Super fedt til et tøjstativ. Det skal bare lige købes, så kan tøjet komme op og hænge på det. Så det bliver rigtig super fint. Og så fik jeg sådan 2 sengetøj her i hvidt med sådan nogle firkanter på. Det vil sige, at jeg fik faktisk 4 sæt. De andre, det er bare med sådan noget striber, noget lidt sølv faktisk. De er super flotte. Og dem har jeg smidt til vask, derfor jeg viser dem. Men det, så jeg lige kan komme til at sætte dem i brug, for de er super fine. Så fik jeg et kamerastativ af min mor og stedfar også. Det er noget, jeg ønsker mig, så min mor tænkte, det skal hun skulle have. Så kan hun komme i gang med at lave nogle videoer til den blog der. Og så fik jeg en læbepomade mere fra Eos i lyserød, så den bytter jeg til en rød, tror jeg, eller sådan noget. Og jeg fik, som sagt, en mere af de der pudre fra Nilens Shore. Og så fik jeg de der super fede farvede, puder og foundation og det der børste der. Men jeg fik helt sædet af min mor i adventsgave fuldstændig det samme. Så jeg har dem allerede. Så de skal også byttes, desværre. Super fint ellers. Nu har jeg lige været at glemme, at jeg fik der også Sex and the City-serien. Ja! Den er jeg i fuld sving med at se. Ja, den er godt nok på pause lige nu. Den skal nok ikke være så god, den larmede baggrund. Men den er super fed, den serie. Og den har jeg ønsket mig. Så det fik jeg. Og jeg har også ønsket mig filmen. Ikke fordi ikke. Den har jeg set 2-3 gange eller sådan noget, men man bliver sgu aldrig træt af det. Ja, jeg ved godt, jeg håber, I kunne se tingene sådan ordentligt. Har lidt mørkt ind på mit værelse, men jeg gad ikke rende rundt over i stuen, når min stedfar og mor, de er i gang med at pakke alle gaverne væk og sådan noget. Det gider jeg sgu ikke. Så er der så meget larm. I må alle sammen have en rigtig god første juledag. Og til alle jer, der skal til julefrokost og sådan noget, I må have en rigtig god julefrokost. Hej hej!